nogle pæne små rapser. I dine. Ja, det er dine små rapser, der ligger her. Jeg smiler og spiser mig. Det kan jeg i hvert fald se, den der med den brune plet op på hovedet, det er nummer et. Det er den første, der kom ud. Ja. Og Smilas første valp. Jeg har taget 17 gram på sin gård. Ja, nu ligger jeg også bare hygger. Jamen, det er der tre, der gør lige der. De ligger bare og hygger, de spiser ikke. Det er jo som om Smilie også bare ligger og hygger. Det er den største tæv. Nummer? Nummer 7. Åh, se hvordan de andre de tumler rundt derinde nu. Ja. Hvis de får lov. Så kommer der lige en hen over halen. Han er ved at gemme sig. Nej, gemmeleg. Hvad er det, der skriger? Du kan bare styr på dem. Åh, det er stille. Nu er det talt fra katten. Så. Det er ingen igen, du. Lille brokkoen. Ja. Thank you.
Jeg skal nok holde mig i hendes mine. Hun ligger på spring. Ja. Jeg skal nok holde mig i hendes. Hun var i nærheden. Hun glemmer, at det er hans børn også. Ej, hun skal jo lide, siden jeg har fået. Prøv at se, hun tør ikke at lægge sig. Prøv at se, hun er forsigtig, hun er. Det er, nummer, det er simpelthen nummer 5, der kommer der. Han kan i hvert fald godt finde vej. Nu skal lige ud og se, hvor hun blev af. Jeg må komme ned og ligge her.